er det jul på museet år 2011. Julemanden er klar. Så venter vi på børnene. Så kommer børnene og skal pynte juletræ. Jeg har ikke lyst til at spise det. Kan julemanden ikke finde ud af fjernsynet? Nej! Det kan julemanden ikke. Christine, julemanden kan ikke finde ud af noget af fjernsyn. Ja. Det store sukkereventyr var dermed begyndt, og Danmark var også med. På vores tropekolonier i Karibien havde vi sukkerplantager. Herfra blev råsukkeret sendt til København, hvor sukkerraffinaderierne skød op. Under roekampagnen leveres der så mange roer til sukkerfabrikkerne, at der i alt kan fremstilles næsten 500.000 tons sukker. Jo, jeg har forberedt mig derhjemme. Jeg har rullet 377 pebernødder, og det er sådan set dem, jeg bærer for at få en dejlig duft op på museet, når børnene de kommer. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo præmierne til... Ja, nu skal du se, Arne. Det er jo præmierne til børnene. Skal vi se. Det er julehonninghjerterne. Ej, hvor er de flotte. Ja, det er den ene af dem. Så det er sådan lige en aptitvækker. Jeg har set det på drengen. Fordi hvis vi skulle vise jer alt det, så når jeg ikke at pynte juletræet. Og juletræet skal I næsten ind og pynte nu. Ikke? Så juletræet står det hen. Og I skal have en kat med noget pynt, I skal hænge på. Ja, det stemte jo. Jeg kan ikke. Nej, vi kan da sammen. Jeg kan da godt tåle. Så skal vi prøve en gang at gå rundt, ikke? Højt fra træet skånetter, stråler juleglansen. Spillemand spiller, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises, siden skal det spises. Det bør vi nu går det godt, I forstår at trave. Lad den lille Signe få sin julegave. Løs hun til det røde bånd, hvor du ryster på din hånd. Når du strammer garnet, vælger du jo barnet. Hvad er det så? Det tror jeg ikke lige nu. Jeg tror, det er noget med en stor julemand. Værsgo til nummer. Nej, det var 58. Værsgo, kom over og få din pakke. Nej, det var ikke. Nej.
Ej, hvor er den fin. Sådan her. Nu vil jeg ryste den her, så ikke. Kan du vise den en gang? Ja. Nej, 63. Næste hvor hun trækker igen. Spændingen stiger. Nummer 67. Nej! Yes! Ja, vi tager mig for en Det ser jo fint, den Vi er. håber ikke, I bliver alt for skuffet. Sådan her. Kan I tage her? Vi får en anden gevinst. Jeg har taget en lille ekstra gevinst. Og det er den her lille plakat. Og den er lavet sådan, at man tager simpelthen den her op i hjørnet. Så gør man sådan der, så kan man sætte den, hvor man gerne vil. Ja. Og den tager vi også og trækker løjet om. Så. Den. Ja. Nummer 59. Det er mig. Værsgo. Og jeg ved hvad, så har jeg en til jer alle sammen. Nu lægger jeg dem hen på bordet, så tager I bare en hver. Og ved I hvad, der kan I også godt gøre det, at I trækker dem fra her, så kan I sætte dem i et eller andet, ikke også? Sådan. Kan du dele dem ud til det? Sådan. Værsgo. Hvad med den her bog? Kan du låse? Hvad er det for en bog? Hvad? Hvor mange har du sagt? Så kommer julelæsen kommer fra. Nå, det er ikke dem alle sammen. Er det godt, Martin? Bjerke, hun har en Sukkerknald. Nej. Dem har jeg godt nok også spist meget. Hvem Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem falder fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem falder fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem falder fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt. Tak. Så er det slut for i dag, og børnene går hjem igen. Spillemand spiller, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises, siden skal det spises. Det bør findes.